Kom nu lidt. Hold kæft, hvor jeg oppe, mand. Kom nu, drenge! Kom så! Yeah! Ja, pas nu på for helvede, drenge. Ja, tak. Simpelthen. Stort tillykke, drenge. Ja, tak. De made it, sgu. De made it. We made it. Dab! 6, 7, 6, 7, 6, 7, 6, 7, 6, 7, 6, 7, 6, 7, 6, 7, 6, 7. Spiser ikke ost, elsket. Ah! Heller ikke nakkeost, eller hvad, Jacobsen? At jeg ved måske godt, Søren måske ikke har været super mødestabil på det sidste, men han er altså bare et kæmpe guldkorn for psykiatrien og psykologerne faktisk i sig selv. Ja, Og der er jeg jo bare super ked af, at han ligesom... Kan du ikke sige lidt mere om det? Jo, men det er bare sådan, så han forstår, undskyld hvad du hedder, Flamingo. Jeg hedder Finn. Ja, jeg tror bare, jeg kalder dig Flamingo, ikke også? Nej, det gør det er bare... Vi har faktisk ikke været i byen en eneste aften endnu. Vi var ude i går og spise og få en drink, men vi har ikke været i byen, så det bliver første dag. Jeg er ikke glad. What the hell? Er I glade for at bo sammen? Ja. I don't say anything more. No more hints. And now, the 6-1. And if we have one more, it will be number 6, and the next one will be, this is 6, and the next will be 7. 6, 7. Hvis I forstår sådan en lille en. Now we got the 6th one. Oh, it's... Jeg har valgt at blive rapper igen, Jeg må ikke sige A. Sorry. Kom, okay. Pas på, at jeg ikke begynder med at tilte, fordi så kan det være, at de bliver vilde. Og jeg åbner op for LOL. Jeg henter min level 90 og drag, der hedder Aragon. Og så tager vi ud for at loote. Jeg pusher en bot og siger, lad være med at tage min farm. Fordi at så skal vi over og føde et barn. Men det kan jeg ikke, fordi jeg er en mand. Så jeg ved ikke, hvorfor fuck jeg overhovedet sagde. Jeg er jo dårlig. Freeze by 3, 2, 1. Der. Ja. Push me. Okay. See ya! Let's go, baby! Sig wavy, nu kommer min nabo. Jeg er pisse ligeglad. Hvem kan det der? Bubber, hvad laver du? Jeg nåede min bil, sorry. Ja. Hold kæft, man. Hvad har vi fået? Nice! Vi skal afsted! Sæt han det er classic. Man kan løbe så grimt. Vente på den gode. Chat, hvad du hedder, hvordan er... Det er bare irriterende. Ja. Men jeg har fisket med den sådan her sidst. Ja, det er dumt. Jamen, så er det jo derfor. Altså, for helvede, mand.
Ja. Hvorfor skal I egentlig have penge for at gøre det? Det er banger content. Vis, at I gerne vil gøre det, der betyder noget for jeres seere. Gå den ekstra mil for at lave noget indhold, der betyder noget. Arbejde, bro! Hvad mener du? Jeg kan ikke bare... Bro, jeg er ikke arbejdsløs. Men bro, jeg skal meget mere end alle de andre, bro. Jeg skal ringe. For at se, om jeg kan betale min bank. Skrive rundt til folk penge og dække mig ind, bro. Altså, jeg kan ikke... Bro, jeg har et arbejde, bro. Altså, jeg sværger, jeg snakkede med Maurice om det nede på i hallen i dag, bro. Altså, alle jeg tror I fucking er så... Jeg til dig sgu. Er der Chris og chokoladefabrikken? Jeg skal gå for Sjællands Odde. Last day. Klip det! Klip det! Ej, du er stor. Du er stor. Er vi enige, mand? Hvordan taber lige en? Bop! Gang, altså! Palle, der sutter på en pølse, er det mest uanaboliske, jeg nogensinde har set. Eller hvad er det, han sutter på? Det er vel ikke en dildo. Hvad er det, Palle sidder og sutter på? Er der nogen, der har baggrundshistorien til det klip her? Hvorfor sidder Palle og Har du baggrundshistorien på det her, Jesu? Hvorfor sidder Palle og sutter på en dildo på? Jeg tror, Palle har noget... Hvad skriver de, ven? Hvad skriver de? Nej, det er ikke det, bro. Jeg var inde og kigge min sundhed med, hvor mange skridt jeg går om dagen, bro. Bro, jeg bliver nødt til at læse det her op nu. I kommer til at lad os lige høre. Mandag 200 skridt. Tirsdag 1700 skridt. Onsdag 3000 skridt. Torsdag 500 skridt. Nej. Fredag 4000 skridt. Lørdag 3000 skridt. Søndag. Prøv bare at mærke, så den er jo fin nok. Ej. Pas på, ven. Nu skal jeg igen. Ja. Okay, der smadrede han lige det hele. Det havde jeg sgu også gjort. Er han op midt eller hvad? Side af. Inde på A-side. Altså den her flue. Jeg er med her. Hvad? Fuck sker der for min mus? Ej, men hvad sker der for min mus, der er syg? Fersken eller brik? Hvor er min brikpose? Jeg ville ønske, vi kunne vise sådan, men det kan vi ikke rigtig. Det kan jeg ikke spise. Er det bræk? Nej, det kan jeg ikke spise. Er det sådan en ægte bræk? Ja. Ej, jeg er bare ikke ved at kaste op. Ej. Jeg synes også, jeg havde en ret vild reaktion, men jeg havde nok gjort det samme, hvis jeg fik bræk. Ej. Hvordan smagte det? Er bræk? Nej. Sådan smagte det med mavesyre. Nå, ja. Mavesyre. Værre end mavesyre. Næste spørgsmål. Hvem har de... Nå, ja. Fordi det var det, det var derfor, jeg købte den her båd. Det var for at kunne lave noget terapi. Jeg har købt den her. Også. Ja, I begge etter. Ja, one Hitler, what the fuck,
Nice. Go plant, please. Last beat der, go plant. Undskyld, jeg spørger, men hvad er Hitler, Palle? Det der, det er på boksen inde i hjørnet til venstre. Det er sgu da ikke Hitler. Jo, det er. Han kommer kort, han kommer op.